Så tager der den hånd ud af munden. Du må have mig undskyld. Jeg er syg, jeg har det ikke sjovt. Ja, det tænkte jeg nok. Alle med dårlig samvittighed burde jo føle sig skidt til her. Nej. Jeg har skam ikke en dårlig samvittighed. Jeg er syg. Ja, det kommer mig op. Vi må straks få fjernet den rødende tand, der er skyld i det stank, der væltede ud af munden på. Du skal være glad for, at det er deres mand, der skal ordne det. Ej, nu har jeg det lige godt aldrig. Han vil ikke røre dem med en kilderager. Nej, her pantalonerne, de betaler jo ikke. Det er en memetis. Havde de blot betalt en tale i mand, de skyldte ham. Ja, så var de altid syg igen. Yes! Aldrig! Kald det her. Du må hjælpe mig. Ikke det der, det kan jeg ikke svare. Men. Jeg har hørt, at der er kommet en dygtig tyrkisk tandlæge, som har flyttet ind ned i Bro. Kan jeg hænge ham lidt? Okay, det er jeg nødt til. Hvor godt det sammen med en fremme. Ja, lige gør det frem. Skal jeg hænge ham? Ja. Men skyld dig lidt. Min fejl! Det var jo da lige et hul i det. Og så søger det. Jamen, far. For helvede, det er hvad sker der, far? Så jeg have min chef, og min pine, og min smerte. Og så kommer du, og du vil sikkert gerne udnytte situationen i det. Hvad skulle jeg da bede om, som jeg ikke allerede har? Nu skal jeg ikke med mig over en fremtid dig. Hvor akademier gælder kommer Charles? Nej. Jeg ved jo, kun det var det bedste, og det var ikke det her allermest løfte, men hvis du siger, at det er så... Nej! Anders! Jeg mener godt, at jeg skulle lære mere af at være hos dig, og Så er det godt. far, der er ikke nogen, der Jeg kan ikke slå på Norge. De sørger med. Han siger, at han kan ordne det på stedet. Hvad sker der? Ja, deres far skal have trukket en dårlig kant. Så er det en pistol. Så henter jeg hjælper. Hjælper? Ja, du havde ikke forestillet dig, at han gør det selv. Det er godt, så ikke ekstra, skulle jeg lige sige.